Hvorfor jeg godt kan lide Quokka? Jamen, hvor skal jeg begynde? Noget af det bedste Quokka har gjort for mig, det er at skabe forbindelse mellem mig og en masse ligesindede, der også har siddet med en kreativ idé, som de ikke vidste, hvordan de skulle gøre til virkelighed. Quokka-fest har sørget for både teaterhuse og PR, så jeg ganske enkelt kan koncentrere mig om kunsten. Eller rettere mine første spirende forsøg på kunst. Ja, for det er jo vækstlaget, at man har mulighed for at lave ingenting om til noget fantastisk.